Vi skal ud og ride på den største hesterace i verden, en Shire Horse. Det er ret badass at tæmme sådan et stort og vildt dyr. Er vi så badass, som det kræver? Formentlig ikke. Hold nu op. Det er fandme en stor hest. Eller, det er Helle. Det er en stor hest. Jamen, skal vi ikke bare prøve? Lad os prøve at ride på en Shire Horse. Må jeg ride først? Er det sejeste, du nogensinde har set? Ja, det er rigtig badass. Jeg synes, vi kan benet op. Så er der ingen ræs med. Så er det dig og mig. Du ser meget ædel ud, Andreas. Tak. I starten der var det, der var, som om han var sådan en trædukke. Nu der kommer sådan lidt mere elastik i ham. Nu har jeg reddet en del på hest i Red Dead Redemption 2 på det sidste. Så må den ikke have lært nogle tricks, selvom jeg sidder på min sofa imens. Yes! Jeg ville rigtig træt af, hvis du sådan virkelig var cool på en hest. Ser sej ud nu? Det er sej. Yes. Det er super sej. Du skal bare have sådan smooth. Altså det føles, altså på trods af, at jeg overhovedet ikke har nogen kontrol over den her hest, føles det et eller andet sted sådan lidt magtfuldt. Jeg kan godt se mig i Ringens Herre. Altså jeg er lidt træt af, at han virker meget mere rolig, end jeg gjorde. Og han har også selv drejet en hest nu. Det var ikke en del af aftalen, at man sådan kunne udvide pensum. Magtfuld! Ser sej ud nu, Andreas! Tænk, jeg har magten over så stort og stærkt et dyr. Nu har jeg lige tæmmet en Shire Horse. Det har jeg meget vildt over. Føler mig ret ridagtig. Tak for turen. Du er under min kontrol nu. En dag uden internet, og vi har allerede lært at ride på hest. Jeg er indtil nu kæmpe fan af ridning. Det er rimelig cool. Det er ret badass. Internettet stinker. Hvad skal man med det? Owned internet.